Så nogle ting skal vi tale om nu, med meget konkrete eksempler, men vi starter på det overordnede, sådan visionære plan, fordi når alle er begyndt at tale om det der med iværksætteri, så begynder politikere også at tale om det der med iværksætteri, fordi så kan de se noget mening i, at måske kan de også gøre en forskel her. Så den første, vi skal lytte til, det er ungdomsborgmester i Københavns Kommune. Tag godt imod Pia Allerslev. I må gerne klappe noget mere, kom så! Tusind tak for ordet, og jeg er simpelthen så glad for at få lov til at være her igen i år. Jeg har været her et par gange før, og der har temaet sådan været mere sådan, hvad er det kommunen kan gøre for at hjælpe iværksættere, og hvordan kan vi gøre det lettere. Og jeg synes jo, det er helt oplagt at få lov til at stå og tale om, hvad er det så, vi kan gøre for de yngste, der gerne vil være iværksættere. Og det at få lov til at være med her, og få lov til både at tale til nogle unge, men jo i virkeligheden også tale til nogle af de lidt ældre, som måske også kan være med til at hjælpe nogle yngre kræfter frem, det synes jeg jo er rigtig, rigtig fint. Og jeg har efterhånden mødt en del, som er begyndt meget ungt som iværksættere. Og fælles for deres historie er, at de har besluttet sig. De har fået en god idé. Og så har de ikke ville høre på, at folk sagde, at det ikke kunne lade sig gøre. Og så har de bare sagt, selvom folk siger nej til mig, så må jeg jo bare spørge nogle andre. Det har jeg hørt fra så mange, og jeg håber også, at det er det, I går hjem med herfra. At når man får en god idé, så skal man tro på det, og så skal man ikke bare lade folk sige, at det kan man ikke. Jeg ved, at der er rigtig, rigtig mange unge, der går rundt med drømmen om at starte jeres egen virksomhed. Og der er også rigtig mange fordomme om det at starte en virksomhed. Især, tror jeg, hvis man er ung. Men noget af det, som vi jo ved, når vi sådan læser ind i alle mulige kloge bøger og alt muligt andet, det er faktisk, at det er overraskende for de fleste, hvor nemt det så er. Ikke at det er mega nemt, og man bare sådan kan gøre det, men at det her igen, hvis man sætter sig for, at man ved det, så kan man faktisk nå rigtig, rigtig langt. Og jeg ved, at nogle af de ting, I skal høre senere i dag, også er med til, forhåbentlig også er med til at beskrive for jer, at man faktisk kan gøre rigtig, rigtig meget, og at det ikke er så svært, som man måske forestillede sig, det kunne være. På min post som børne- og ungdomsborgmester i København, der stiller jeg tit mig selv spørgsmålet, hvordan er det lige, vi sørger for, vi som samfund sørger for at give det der kærlige skub, eller løfte lidt, eller skubbe lidt i den rigtige retning, eller bære hen, hvor det nu giver mening. Og med samfundet, der mener jeg, de voksne, man møder, når man går i folkeskole, de pædagoger, man møder, når man er i klub, de trænere og ledere, man møder, hvis man er går til fodbold eller en anden idrætsforening. Så alle de der voksne, man kommer i forbindelse med, og i særdeleshed dem, jeg sådan har ansvaret for, pædagogerne og lærerne, hvad er det, vi gør for at sikre, at de også er med til at hjælpe i den rigtige retning? Fordi jeg er ret sikker på, når jeg kigger ud over jer, at I nok har en, måske to lærere, som har sagt til jer, sørg nu for at lave jeres lektier, i stedet for at rende rundt og drømme om at lave 4 milliarder i en eller anden kæmpe virksomhed, inden I fylder 18. Sådan nogle lærere er der selvfølgelig. Dem kan vi nok ikke afskaffe. Men forhåbentlig kan jeg også være med til at sende et signal til de mennesker, der er ansat i kommunen, at det er vigtigt, at vi bakker op. At det også er vigtigt, at vi ikke dræber de gode idéer. Og at det også er vigtigt, at man på skoleskemaet, ligesom Paula lige sagde før, at man jo altså også på skoleskemaet bliver tvunget til at forholde sig til, at man godt kan noget andet, end at bare gå den slagne vej med gymnasie, universitet og så en god stilling. Og det er rigtig vigtigt at uddanne sig. Det er rigtig vigtigt at passe sin skole og lave sine lektier og alle de her ting. Men nogle gange, så er man også bare nødt til at sige, måske kunne man gøre begge dele. Måske kunne man både passe sin skole og samtidig også drive det der kreative frem. Og der handler det altså om, at de voksne, man møder, at de også er med på den idé. At de faktisk er med til også at sige, selvfølgelig skal vi ud og besøge en iværksætter, eller selvfølgelig skal vi ud og besøge en virksomhed, eller selvfølgelig skal vi en hel masse af de her ting, i stedet for at kun tro, at den eneste saliggørende, det er at gå direkte fra 9. klasse
i gymnasiet. Man kan godt gøre noget andet også. Og noget af det, vi jo gør, som er lidt noget andet, det er jo i forbindelse med folkeskolereformen. Der har vi det, der hedder den åbne skole, som jo netop handler om både at bringe omverdenen ind til skolerne, men jo i virkeligheden lige så meget at bringe skolen ud til erhvervslivet, til virksomhederne, til iværksætterne ude omkring og alt muligt andet. Det er noget af det, som jeg forventer mig rigtig meget af, ikke bare for alle skoleeleverne, men jo i virkeligheden også for lærerne og for dem, de så møder. Fordi erhvervslivet har måske også brug for at se, at der er nogle entreprenante unge mennesker, som faktisk gerne vil noget og som kan rigtig, rigtig meget. Medierne, de bruger jo rigtig meget krudt på også at fortælle om, hvor mange penge man kan tjene, og hvor fedt det er, og alt det her. Og så er der den anden del, som så fortæller alle de dårlige historier om, når det så ikke går godt. Og det tror jeg faktisk også er vigtigt at have med sig, at hvis man gerne vil være Joachim von And, eller en eller anden med en kæmpe pengetank, så skal man måske også indstille sig på, at det ikke er hver eneste gang, de idéer, man får, de lige har succes. Det tror jeg i hvert fald Kasper blandt andet, som I også kommer til at høre senere, vil fortælle jer om. Så må man jo bare op på hesten igen. Så må man jo komme på noget, en idé, der er bedre. Og det er jo også her, hvor kommunen kan hjælpe til og være med til også at skubbe i den rigtige retning forhåbentlig, så man også får en følelse af, at der er noget, der kan lade sig gøre. Så hvis man sådan skal spørge sig selv, om det overhovedet er os som politikere, om det overhovedet er kommunen eller det offentlige, der kan eller skal gøre noget som helst, så tror jeg måske det hurtige svar er nej. Vi skal prøve at sætte nogle rammer op, men det er jo jer. Det er jo jer, der skal. Det er jer, der vil. Det er jer, der kan. Jeg aner ikke noget som helst om at være iværksætter. Jeg har netop taget stort set den slagne vej. Men jeg ved, hvad der skal til i kommunen. Hvad det er, vi ikke skal blande os i. Hvad det er, vi skal bare nøjes med at lave rammer for. Og hvordan vi så den vej kan hjælpe jer videre. Så jeg tror, det allervigtigste, når man går i gang med sådan noget her, det er at sige, har jeg en god idé? Har jeg viljen? Har jeg lysten? Og er der nogen omkring mig, som kan være med til at skubbe mig i den rigtige retning? Og her er det jo selvfølgelig både penge, men det er jo også den moralske opbakning og den hjælpende hånd. Og den hjælpende hånd, den ved jeg, I kommer til at møde for rigtig mange, og I har måske også bare, når I går rundt, også fået den. Fordi der er jo rigtig mange derude. Og noget af det, jeg i hvert fald har lært af de venner, jeg har, der er iværksættere, det er det der med at lytte. Og når man så selv er blevet rigtig god, så også at give noget videre. Sørg for, at de gode idéer og de gode og dårlige erfaringer, man har haft, at de faktisk bliver givet videre til nogle andre. Fordi hvis ikke man deler sine gode og dårlige idéer, så bliver vi jo aldrig nogensinde bedre. Så jeg håber jo også, både når I får muligheden for at møde mit kæmpe forbillede dernede, Nico, som er 12 år gammel og er i gang med det vildeste, 13 år gammel, undskyld, og er i gang med det vildeste. Og når I møder Kasper, og når I møder Martin lige om lidt, som alle sammen kan fortælle om, hvordan er det at være iværksætter? Hvordan er det at drive noget fra en meget, meget lille ting til noget meget, meget stort? Så håber jeg, at I vil være flittige med noterne, og I vil se det her som jeres lektier i dag. Og så få så meget inspiration, som I overhovedet kan, til at gå videre. Vi har brug for, at der er iværksættere i Danmark. Vi har i særdeleshed brug for det i København, men vi har brug for det i hele Danmark. Og jeg håber, at I får en rigtig, rigtig inspirerende dag og weekend her. Og I så kommer ud og får lavet alle de her gode ting, som er med til at forhåbentlig give jer en masse kvalitet og indhold i jeres liv, men som jo altså også er rigtig vigtigt for os som land. Så jeg vil stoppe, og så vil jeg overlade ordet til nogle af dem, der rent faktisk ved, hvad de taler om, og så bare ønsker jeg en rigtig, rigtig god dag. Tak for ordet.